vi er i gang med at give Simone en ny stil. Fordi vi har fundet ud af, at Simone hun klæder sig som en homoseksuel CBS-dreng. Hello! Det gik lige op for, hvor lang tid det er, siden jeg har blogget. Så lige nu er jeg på vej ud i Fields for Mødes med Julia. Vi skal lave noget shopping. Jeg skal hente et par briller. I'm really excited. Også lidt bange. Jeg har bestilt nogle briller for et par uger siden. Fordi jeg har nogle gamle briller, hvis jeg er nødt til at bevæge mig imens, fordi jeg skal faktisk gå nu. Jeg har et par gamle briller, som ikke har en rigtig styrke til mig mere. Julia hjalp mig at vælge brillerne, fordi jeg har ikke pænt med briller for helvede. Jeg havde sådan i går lidt aftalt, at jeg gerne ville ud og shoppe i dag, fordi jeg faktisk ikke shoppede i sygt lang tid. Og så læser jeg mit horoskop. Læser mit horoskop hver morgen. Ikke fordi jeg sådan overtroisk og tror på det. Jeg synes bare, det er virkelig grineren. Nogle gange passer det bare sygt godt. Jeg ved jo godt, de er lavet til, at de skal passe de fleste mennesker, men stadig. Så er der noget med, at jeg skulle ud og bruge penge, eller sådan, at det ville være godt for mig at købe noget. Altså, der stod noget aller det. Det lyder virkelig ikke overbevist. Det er et fucking tegn. Jeg skal ud og shoppe. Så har vi altså mine briller på. Men det kommer I ikke til at se, fordi jeg siger jo til jer, at jeg ikke sætter pænt syn med briller på. Det er bare... Eller prøv, det er ikke fordi, de skal smides ud, det er, at de ikke bliver kommet til at blive i bilen, og så har de andre med til skole, men... Og det er derfor, jeg ikke har på i offentligheden. De her briller er det pæneste, jeg nogensinde har fundet til mig. Og det siger altså meget, fordi de er ikke særlig pæne for mig. De er okay, men de er fandme ikke pæne. Jeg tror, kontakten til bliver noget, jeg kommer til at gå med hver dag, når jeg skal i skole. Fordi jeg er bare træt af at ikke kunne se noget generelt. Og så bliver briller, når jeg ikke har kontakten til. Jeg glæder mig virkelig meget til at shoppe, og hvad jeg kommer til at købe. Kommer jeg også til at se i dag, i den her video. Okay, jeg er pissekold, du tager lidt den her base op, så jeg kan fucking få det varme, mand. Så er vi kommet til Fields, og John ser super frisk ud i dag. Jeg har ikke noget make-up. Jeg er faktisk helt vildt frisk. Det er bare fordi, jeg kan make-up på. Det bliver du så tæt på. Det er John, hun er bare sådan, hvad er galt med dit ansigt? Jeg har ikke noget make-up på. Nå, vi starter i synoptik og henter mine briller. Hvad er brilleversionen af Braceface? Brilleapp? Brille, tror jeg. Brilleappe. John har lige fået briller. De er meget seje. De bor derovre. Og er det par Ray-Ban? Ja, håndbar. Jeg synes, de er rigtig pæne til dig. Så hvad John bliver sagt? Ej, jo, John ser pæn ud. John skal bare lige vente sig til det. Ja. Hvad du kunne se det før? Jeg kunne se helt vildt langt. Jeg kunne kigge hele vejen hen i den anden butik og se, hvad der stod på småt. Det fandme mig sindssygt. Tænk, at du har gået ikke at se så lang tid. Jeg synes, det er så mærkeligt. Er I klar til at møde vores nye ven? Johnny, Connie, Carsten. Hallo. Det er mega pænt. Du kommer til at gå rundt med dem, John. Ej, det gør jeg sikkert. Hvorfor ikke? Ja, halvdelen af verdens befolkning eller sådan noget har briller. Prøv lige at tage dem på igen. Ja, men så halvdelen af verdens befolkning måske også pæne briller. Du er pæn med briller. Ej, styr dig. It's very nice. Det giver dig mere karakter. Du ser klog ud. Og sådan, du ser sådan sofistikeret ud. Hun griner også lidt af dig, Damien, fordi du har været så dårlig til at tage dig af dit syn. High five. Ja, min er rynket. Det ved jeg ikke, jeg har dinosaurhud. Nu skal vi have en lille kaffe. Hvad så? Det vi oplever lige nu, det er et rigtigt Erica Hahn øjeblik. Vi har et rigtigt Erica Hahn øjeblik fra, hvad hedder det? Grace ud i verden, hvor hun er sådan, og så fik jeg briller, og så de grønne blokke på træerne. Det var blad! Var det ikke det? Var det ordene? Det var bladet. Nå, Julia, hun har lige stået til, og var sådan, hvor står det, hvor står det? Jeg var sådan, Julia, jeg kan godt se, her nu er. Men jeg er jo ikke vant til, altså, jeg skal normalt læse alle skilte og sådan noget på John, fordi hun ikke kan se noget. Så jeg er sådan helt, at jeg synes, det er da også et stort øjeblik i vores venskab, at du har fået briller. Vi er lige så rare, fordi jeg skal have en ny garderobe, plejer vi. Og sådan hver gang, så er sådan, Julia, kan du godt finde noget del til mig? Og hver gang, seriøst, hun tager noget ud, der er fucking så kort. Den sådan, det kommer jo til at gå mig til sådan, ja, det ved jeg ikke engang, låret, altså hvis jeg er heldig. Altså knæ. Din, hvad det hedder, pupa? Hvad? Det er jo nødt til at sige bip, når jeg siger det på kamera, ikke? Pupa. Fat upper pussy area. Hej, stop. Vi har fået noget sygt meget. Hvad vil du gerne sige, John? Vi er i gang med at give Simone en ny stil. Ja. Ikke ny stil? Jo. Fordi vi har fundet, at Simone, hun klæder sig som en homoseksuel CBS-dreng. Vi skal finde noget lidt mere kvindeligt. Og vi skal være der homoseksuel over det her, Julia. Videre. Så efter Julia har kaldt mig en homoseksuel CBS-dreng, rigtig sødt af hende, så har hun givet med den her dragt, jeg skal prøve. Og mere er det fuld alvor, hun gerne vil have på den her. Og det ved jeg ikke lige, om det er, altså det er lidt nonagtigt, men det gør, hvad det er der, vi skal hen af. Homoseksuel CBS-dreng er skiftet ud med Amish. Julia, det er din udskjole, eller Julia vandt den kjole til mig. Habana. Ja, tak. Se, buddyen. Bucket full of sunshine. Bucket, ikke en pocket. Nej, nej, nej. Bucket full of sunshine. Jeg har fået så meget for virkelig lidt. Ja. Vi slutter os for at gå i magasin og fortsætte vores shopping adventure. Ja. Det er H&M Home, der vi Julia rigtig gerne. Ej, John, vi må gøre en anden dag. Det var sgu noget af en omgang. John, hun købte ikke noget, jeg købte alt det. Nå ja. Wait, det er faktisk alt som mit. Vi har fandme brugt mange penge. Moneter. Få nogle så gode ting. Kan du det her? Mine øjne kan slet ikke finde ud af det med ikke at tage briller på og tage briller på. Nej, jeg gider ikke, jeg synes, jeg er dum. Du er så dum. Jeg er dum, og jeg ser dum, men det er fandme det ikke. Du spiller det, ikke? Du smør. Ja, for satan, mand. Jeg skal tisse. Hvad er klokken? Den er
til 51 minutter siden, jeg skulle have kørt, for jeg har et møde. Nu skal John hjem, og jeg skal hjem og rydde mit skab. Fun, good times. Yeah, thanks for coming with it. Yeah. John, hun er seriøst den bedste shopping buddy nogensinde. Hun er exceptionelt god til at overtale mig til at købe ting. Ja, yeah. Og så bliver Simone på en lidt tur, hvor man er og siger nej, nej, nej. Og så bliver jeg på en tur, nej, nej. Men det er fordi, alt hvad Simone tager frem, at kunne se skaldet. Alt hvad Simone tager frem, det ligner noget, hun har i sit skab i forvejen. Altså, it's new time. Du ved, jeg har sgu taget den hårdt til mig, den der homoseksuel til at blive streng. Du ved, altså, den kommer til at sidde, Julia. Så hvad din julegave, den er lige blevet markant. Mindre end skulle have været. Nå. Yeah. Vi ses, Johns. Have fun. See you. Bye. Okay, jeg tænker lige, at vi skal være køns. Jeg blev til rimelig meget, men jeg tænker lige, at vi kan prøve at dig igennem. Så vi starter med magasin, så fik jeg også rimelig meget. Jeg købte en sweater, som er ret lækker. Jeg tænker, det er rigtig fint. Nu vil jeg prøve ligesom, altså hele missionen med det her, det er jo, at jeg skal være lidt mere feminin. Fordi det er jo også, altså sådan, jeg kan godt lide mere sådan cute ting. Jeg har bare en tendens til at sige på jeans og sweater, og så er det det, ikke? Jeg mangler bare nogle lidt mere sådan cute elementer, lidt mere fine elementer i mit liv. Så jeg har købt den her. Og det jeg ville med det hele, det var, at den her bliver rigtig fin med nederdele, eller nederdele, eller også selvfølgelig også jeans, men hovedsageligt til nederdele. Og den for custom made. Jeg skal have sige priser. Vi har priser. Det er måske rart at vide. Bare lad mig regne sammen, hvad jeg har brugt, fordi så bliver jeg ked af det. Den her, den kostede 1600. Og det synes jeg er fint nok for en lækker sweater. Så købte jeg en nederdel. Altså, jeg har sådan virkelig fået nederdel i mit liv. Men det er sådan en wrap nederdel. Jeg ved, det her bliver så svært at vise. Og den bliver også rigtig fin med en blå, tror jeg. Men jeg har også købt en lys en. En cremefarvet sweater, den bliver rigtig fin med. Den er fra Neo Noir. Den gav jeg 540. Den er super sød, og den kan også blive rigtig fin til en masse forskellige ting. Med henblik på den der nederdel, og en anden, jeg købte Sarah, der købte sådan en cremefarvet strik. En højhalset i. Virkelig chiller, men så cute. Den her, den er fra Gestus. Kostede 1000. Det er kraftigt med dyr, der ændrer sin garderobe. Men sådan er det jo, men den er så fin, og jeg tror, jeg er helt glad for den. Så købte jeg en kjole på Magasins eget mærke, og det er bare sådan en strik med sådan noget guldagtigt i. Kan man fornemme det? Super fin, lang, koster 500, så fin. Bliver rigtig god til julen og arrangementer i julen. Hvis jeg skal til noget, nu må vi se. Jeg har også købt en sweatertrøje, som ser sådan ud. Og ham her, hvor jeg er sådan, Julia, dyr, det går ikke det her. For meget farve. Men den er alligevel også rigtig fin og lidt frisk og anderledes. Og så tænker jeg, okay. Jeg har lyttet rigtig meget til Johnny, det jeg købte, fordi hver gang jeg tog noget selv frem, så er det sådan, det har du allerede, det der sim. Så er jeg sådan, okay, ja, fair nok. Så jeg købte den her, og den har sådan nogle små cute ærmer. Den er faktisk rigtig nuttet. Den er fra Barmen Færdgarten, og den kostede 1500. Det vidste jeg faktisk heller ikke, før jeg købte den, så er jeg sådan, shit, mand, det er ret meget sådan en lille grøn sag. Det sidste fra magasin, det er en kjole, som faktisk er sådan lidt sommeragtig. Det er sommer, men jeg synes bare, den kan et eller andet. Den er helt vildt sød. Den er virkelig lang, og har den sådan en kjole, en underkjole ting indenunder. Jeg ved ikke, om jeg kan fornemme det. Det er sådan en, jeg plejer at kalde den her en julekjole, fordi julekjolerne, det har sådan en lille underskørt ting, og så har de sådan til lidt tynde i det. Men det er bare noget vildt fint stof og noget mønster. Så vi stod og talte om, at vi skulle til Frankrig til sommer, hvor vi sådan, fuck, det bliver cute. I Sarah kunne vi faktisk støvler, som ser sådan her ud. Det er sådan nogle lakagtige nogle, men det elsker dem der, de har talt bag sig. Det er sådan nogle små studs. Og så har de foran på snuden, har de sådan noget sølv. Jeg kan bare godt lide det sådan lidt firkantet snude. De er lidt gummistøvler, når man gør sådan her, men de er rigtig pæne. Koster 500, tror jeg. Nej, det gør det ikke engang. 400. Så købte vi. Mig og Julia skal jo stoppe med at kalde det her lyder nederdelen, fordi det ødelægger hele ideen med den. Men købte nederdelen. Det er fordi, jeg tror, jeg ved ikke, hvorfor vi kalder den det. Det gør vi heller ikke. Det skal den heller ikke hedde, fordi så kommer jeg aldrig til at bruge den. Men den er faktisk, altså den her, og som en cremefrastrik, er det, kunne det ikke være meget sødt. Det er bare vigtigt, tror jeg, med sådan nogle nederdel, at man ikke sætter sammen. For eksempel sådan en leopardtrøje, der tror jeg måske lige, at ville kunne være lidt for meget. Too much. Og så har jeg købt en blazer, fordi jeg seriøst elsker blazers. Og den her er sådan lidt mere fin i det. Det er sådan noget lidt glimmeragtigt noget. Jeg tænkte, at nogle gange, når jeg tager blazer på, så er de bare sådan virkelig kedelige, eller så er det bare sådan plain sort en, eller ternet en. Og så tænker jeg måske her, når vi skal ud, så kunne vi måske have en lidt finere blazer. Nederdelen kostede kun 200, og den her, den kostede 500. Så købte jeg en kjole, og det var fandme svært for os at finde kjoler som mig, fordi at enten var det for korte, eller også lignede en idiot, eller også lignede en, der skulle ud og mælke køer. Men så fandt jeg ham her, og han er faktisk meget nuttet. Det er sådan en lille, det ved jeg ikke, det er der sgu cute, altså. Ved du, den bliver god til vinter, det kan jeg mærke. Jeg købte en leopardtrøje, og den skal ikke matches med min nederdel. Med et par super chillen jeans, måske et par blå jeans for at gøre det endnu mere chillen. Den er sådan lidt stram i det, sådan lidt sjov materiale. Jeg er faktisk ikke så meget til leopard, jeg har en leopardjakke, sjov nok. Men jeg er ikke sådan super leopardmenneske, men du ved, den er lidt frisk. Koster 130, og så var jeg sådan, okay, og hvis nu vi ender med at have den, og bruge den to gange, ved du, så kan den komme ned i Røde Kors, og så er sikkert en eller anden gammel dame på 80, der kommer til at tænke, yes, det skal jeg have. Det sidste, jeg købte så rart, det var sådan en skjorte-agtig ting, den fandt John til mig. Det er sådan en lang skjorte. Og så har den sådan nogle nuttede små detaljer heroppe, hvis noget glemmer noget. Det er ikke noget, man ser i mit skab rigtigt. Så den tænker jeg kunne rigtig sød. Kostede 300. Med et par læder jeans, tænker jeg, fordi så kan vi få det lidt rå indover. Det skal heller ikke blive for pudsenusset. Så det er jeg faktisk skide glad for det her. Det er et lille bjerg.
Det er det bedste bjerg, jeg nogensinde har haft til tøj, tror jeg. Nu skal vi ind og virkelig rydde mit skab. Det er et par timer senere. Jeg har samlet to bunker med tøj, og så har jeg fået organiseret mit skab. Og sådan, jeg prøver at lade være med at farvekoordinere det, fordi jeg kommer ikke til at kunne holde det. Så det er sådan semi-farvekoordineret, men overhovedet ikke, fordi der er blå i det hele. Men nogle af mine nye ting. Det er virkelig overskueligt, og det er også fordi, jeg har de der ruder deri, så det går ikke, det ligner lort. Nu kører jeg ind til mine forældre. Noget til på den forældrebord, der kan man være det her. Ej, hvor er det skønt, det her lys. Det var da helt dejligt. Er det lige fint for mig? Det er faktisk helt rart at få gjort det her. Jeg rydder alt for sjældent ud af mit skab, bare fordi jeg er mega dårlig til smid. Jeg er faktisk virkelig ved at vende mig til de her briller. Det er seriøst så rart at have briller på. Vi har pakket alt, og nu skal jeg faktisk hjem. Eller til mit andet hjem, det er det også mit hjem, jo. En route to my parents' house. Det der røde lys der, det er faktisk virkelig irriterende, så gør det mig ikke lidt bleg, som jeg er. Er det mere dig, det stykke? I don't think so. Jeg glæder mig først til at komme hjem. And get some food. Ej, det skulle fucking, hvad hedder det nu? Wham! Jeg er lige kommet hjem til mine forældre, eller har været her en halv time. Wow, nice lys. Det er så god timing i dag. Min mor, hun er lige taget til julefrokost med arbejdet. Nej, ja, okay, hej. Og min far, han skal møde tidligt i morgen. Han skal op klokken, nogle gange klokken 3, altså. Han går i seng skide tidligt, så det er det rene selskab, jeg er kommet hjem til. Så når jeg er hjemme, så har jeg altid en af mine rigtig gode veninder, vi altid lige kører en tur. Så jeg skal op og hente hende på stationen nu, fordi hun er på vej hjem fra skole. Hvorfor ligger han helt oppe på mig? Det er altid dejligt lige sådan at catche op, og der sker så meget i hver vores liv, sådan hver gang vi ses. Så det glæder mig faktisk meget til. Og bagefter skal jeg have mad, fordi far er i gang med at lave mad, hvilket bliver rart. Yay! Red light district back on track. Jeg er lige kommet hjem fra mine forældre, jeg er faktisk på vej i seng nu. Jeg er så træt. Så tusind tak, fordi I har taget med. Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den her vlog. Og så håber vi ses i min næste. Hej hej!